Salam alaikum. Hej og velkommen. Vi læser videre fra bordets kapitel. Vi er kommet til vers 38. Og verset lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges barmhjertige og den barmhjertiges navn. Yuriduna an yakhruju min an-nari wa ma hum bi kharijina minha wa lahum adabun muqim. De ville gerne undslippe fra ilden, men de skal ikke undslippe fra den, og en varig straf bliver den til del. وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَقُطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Og tyven, mænd eller kvinde, hug deres hænder af til straf for, hvad de har erhvervet sig, som et afskrækkende eksempel fra Allah. Og Allah er almægtig, alvis. فَمَنْ تَابَ مِنْ بَعْدِ ظُلْمِهِ وَأَصْلَحَ فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Men den, der anger efter sin brøde og forbedrer sig, til ham vender Allah sig visselig i sin nåde. Ti, Allah er tilgivende, barmhjertig. أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ وَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Ved du da ikke, at kongedømmet over himlene og jorden tilhører Allah? Han straffer, hvem han vil, og han tilgiver, hvem han vil. Og Allah er mægtig over alle ting. Ya ayyuha ar-rasulu, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, min alladhina qalu amanna bi afwahihim, wa lam tu'min qulubuhum ba'd, wa lam tu'min qulubuhum, wa min alladhina hadu, سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلمة من بعد موضعه يقولون إن أتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فَلَنْ تَمْلِكَ لَهُ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا أُولَئِكَ الَّذِينَ لَمْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يُطَهِّرَ قُلُوبَهُمْ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Og du, sendebud, de som styrer hovedkuls i vantro, skal ikke bedrøve dig. De som siger med deres munde, vi tror, dog deres hjerter tror ikke, og af dem, som er jøder, er der nogle, som lytter efter løgn. De lytter for et andet folk, som ikke kommer til dig. De fordrejer ordene, efter at de er anbragt på deres rette steder. De siger, hvis der bliver givet jer dette, så modtag det, og hvis der ikke bliver givet jer det, så tag jer i agt. Og den, som Allah ønsker at stille på prøve, for ham har du ikke magt i nogen ting mod Allah. Sådanne er de, hvis hjerter Allah ikke ønsker at rense. For dem er der skændsel i denne verden, og i den kommende bliver dem en svær straf til del. Det var det.